Jeg kommer som sagt fra Vosserød Studerforening, som i sin oprindelse er en fange- og modstandsorganisation, stiftet af de overlevende fra korsetlejren Studerhof, som ligger ved det nuværende Gdansk, dengang Danzig, hvor man sendte vores kammerater ned for at blive slået ihjel. De overlevende stiftede så denne forening, efter de var kommet hjem. Den lever stadig. Nu ledes den af næste generation. Der er stadigvæk nogen tilbage af dem, som gik hele turen igennem. Vores udgangsgrundlag i foreningen er kamp mod fascismen, kamp mod krigen, kamp for freden. Det er vores udgangsgrundlag. Ud fra det grundlag foretager vi jævnligt en vurdering af, hvordan og hvorledes vi kan agere rent politisk og agitatorisk for at bringe spørgsmål op til debat, få spotlight på dem, sådan så at de kommer ud til så mange mennesker som overhovedet muligt, at de også får mulighed for at tage stilling til det, der sker. I det tilfælde her drejer det sig om terrorlovene. Terrorlovene, som blev indført efter 2001, og som i den danske version er en dårlig afskrift af den amerikanske Patriot Act. Det er love, som på mange måder igennem de her år har forsøgt eller har gennemført en afmontering af det demokratiske samfund, den smule af det, der var tilbage i forvejen. Det man har gjort, er, at man har indført love, som kriminaliserer eksempelvis solidaritetsarbejde, hvis det solidaritetsarbejde foregår i samarbejde med organisationer, som er på USA, EU's eller FN's terrorlister. Hvordan man kommer på disse terrorlister er et interessant spørgsmål, som ikke er diskuteret ret meget. EU's terrorlister laves i Bruxelles i en lukket kreds, som ingen kan få at vide, hvem er, og som sidder der og sætter folk på terrorlister, organisationer på terrorlister, befrielsesorganisationer på terrorlister, sådan så de lige pludselig ikke er befrielsesorganisationer mere, men terrororganisationer, i og med at de er kommet på listen. Det i vores tilfælde var, at vi havde indsamlet ca. 17.900 kroner, som vi i små portioner havde sendt videre til PFLP, til humanitært arbejde i Gazastriben i forbindelse med eller efter bombardementerne Israel foretog i slutningen af 2008 og begyndelsen af 2009. Det er vi dømt for. Vi har støttet en terrororganisation af begrundelsen, og derfor skal vi dømmes. Dog sagde dommeren ved afslutningen af retssagen mod Horsgrød Studerforening og min ringhed: det sker, at der er forskel på ret og retfærdighed, men det her, det er retten. Så ved man, hvad man har rettet sig efter, havde jeg nær sagt. Men det er ikke desto mindre, så blev Tømmernes Faglige Klub, som også var anklaget ved samme lejlighed, idømt af deres talsperson, Viggo Toften Jørgensen, blev idømt 6 måneders betinget fængsel, og for Horsgrød Studerforeningens vedkommende blev vi idømt 10.000 kroner i bøde. Gudene må vide for hvad. Og derudover skulle formanden i min ringhed, fik jeg 6 måneders betinget, eller 6 måneders fængsel, hvor de 4 måneder er betinget, de 2 måneder ubetinget. Afsoning af straffen i denne her sammenhæng påbegyndes den 4. oktober kl. 11 i Horserødlejren. Et paradoks, som jeg da godt lige vil påpege,
Det var der, de satte de kammerater ind i 1941, som man senere deporterede med Gestapos hjælp til Stutthof-lejren i den daværende polske korridor. Der er også en anden pudsighed, vil jeg godt sige. Det er sådan bare en sidebemærkning. Den 4. oktober er samme dag, hvor Folketinget åbner. Det er et pudsigt sammenfald, når man tænker på, at det her drejer sig om kampen for demokratiet. Så vil jeg godt sige, at det virker påfaldende. Må jeg så i øvrigt sige, hvorfor gjorde vi det? Vi gjorde det, fordi at det var nødvendigt. Det var nødvendigt, at der var nogen, som påpegede det urimelige og farlige i den terrorlovgivning, som man har indført her i landet, og som begrænser vores demokratiske rettigheder, som begrænser vores muligheder, vores politiske muligheder som enkelt mennesker endda, og som sætter folk under anklage, uden at man på nogen måde har beviser mod. Det er blevet sådan, det var før i tiden sådan, at man var i orden, han har sagt, indtil det modsatte var bevist. I dag så er det omvendt. Og det viste vores retssag ganske glimrende. Det vi ønskede, det var at få spotlight på terrorlovene. Men også spotlight på det, der ligger bagved, nemlig den fascistiske ideologi, som sniger sig ind i samfundet på alle ledere og kanter. Jeg kan jo komme tilbage til det, jeg har kun et lille minut endnu. Jeg vil godt slutte af med at sige, i denne omgang i hvert fald, at for vores vedkommende er nazisme ikke en legal politisk mening, som man kan ligge og diskutere med om godt og ondt. Fascisme, nazisme, det er en forbrydelse mod mennesker, og den skal bekæmpes med alle midler. Den situation befinder vi os også i nu. Fascismen spirer i alle afkroge af det her samfund på nuværende tidspunkt. Så har vi sprukket minuten.